vil sige, at vi skal have fart på den, ikke? Ja. Vi får ligesom også med inden, hvornår. Nå. Hold det. 1, 2, 3. Kom så. 1, 2, 3. En gang til. Og så skubber vi. Hold kæft, den er tung, man er for. Ja, det tror jeg ikke, vi kan det der. Prøv lige at sænke den ned der. Hvad med du? Så låser du den bare nu. Sådan. Kan man heller ikke... Nej, jeg vil ikke udlægge den kryds her. Nej. Hvad ved du hvad? Vi er nødt til at lægge muller her. Tuk. Vi prøver igen. Men jeg tror, vi skal have mere fart på den. Ja. For satan! Ellers så skal vi trille den rundt, og så triller den op på pallen. Og så flytte den. Altså, jeg har fundet i mine arme. Ja, det gør jeg også. Og så... Det er bare... Så har vi ikke så meget afstand. Det er ikke sådan der. Og så... Ja. Men vi skal jo have den. Du skal jo vende den den vej. Fordi vi skal jo rulle den den vej. Det er jo ikke, når du ruller den op, så der skal. Nej, men når den er kommet herop og stå, Ja. så vender vi den. Palleløfter. Ja, men var det ikke nemmere at vende den den vej og rulle den op, så den kommer til at ligge rigtigt med det samme? Fordi vi skal jo rulle den den vej henad. Ja, ja. Fordi hvis du vender den, så får vi kun den kort. Her får vi jo en halv meter mere. Ved at... Du ved, når vi ruller, så ruller vi jo den vej jo, ikke også? Jo, men når vi får den rullet op... Ja, så vil du vende pallen rundt. Ja. Ja. Men får vi nok at rulle på, så det var det, vi snakkede om i går. Ja, altså vi har jo både... Vi har 1,5 meter, 2 meter, der er 1,5 meter, 3 meter, ikke? Ja, så finder vi da bare en palle mere og forlænger den. Fint. Godt, ja. Men skal vi have den op af den der? Nej, det kan vi ikke. Hvad for noget? Nej. Hvad sagde du? Hvad vil du? Nej. Men kan vi overhovedet få den op der? Nej, vi skal mere fart nu. 1, 2, og så 3 nu. Nej! Scheisse, det var lige ved at komme op, mand. Ja, igen. Vi giver det til 1 forsøg, og så gør vi ikke mere. 2. Det kan vi ikke. Sådan, ja. Er du klar?
rigtigt. Du skal ikke begynde at grine. Nej, men vi skal lige takke. Ja, men du må ikke grine, for så går mavemusklen ud. Ja. Okay. Er du klar? Ja. 1, 2. Men ved du hvad jeg tror? Vi måske kan. Ja, det kan nok gå. Det kan godt love dig for. Hvad? Kan du få den vej ind under nu? Kan virkelig ikke komme ind det. Jo, lidt endnu, men ikke meget. Sådan. Hvis vi så. Nu har jeg den. Ja, vent. Lonnie! Ja. Nu skal jeg sætte mig på den der oplægning op der. Jo. Nå, så lige vent. Det kan lige løfte den lidt mere, så skubber vi lige hånden ud på det her. Hey, nu kører den væk af panden. Skynd dig. Ja, det er sgu have den der som kineseren, der kan få den ind under, mand. Så slipper jeg bare til det. Ja. Prøv lige at vente 2 sekunder, jeg skal lige se, hvad der sker, hvis jeg slipper den her. Og nu løfter jeg. Ja, kommer. Så skubber du pallen ind under. Ja, hvis jeg kan det, fordi den er jo tung jo. Fordi panden sidder jo i klemme herhen, så det kan jeg ikke. Nej, men så. Prøv at løfte. Prøv lige at vente 2 sekunder. Fandme så! Vi har kraftedeme gode. Nej, jeg skulle lige til at Nej, jeg skulle lige sige, at I nu væltet den.